Mit navn er Anna, og jeg er aktiv i den grønne studenterbevægelse. Over mig står der understanding med større bogstaver, end jeg nogensinde har set før. I aftens navn er der noget, jeg håber, I vil forstå. Jeg har ikke spist noget siden i går morges, og jeg vil ikke spise noget hele den kommende uge. En gruppe unge fra den grønne studenterbevægelse begyndte i går at sultestrække, og jeg er en af dem. For et andet år siden græd jeg af lettelse, da Folketinget næsten enstemmigt vedtog en juridisk bindende lovgivning om, at Danmark skulle reducere sine udledninger med 70% i 2030. Klimaloven blev den kaldt. Jeg husker, jeg skreg af begejstring nede i metroen, da jeg så beskeden på min telefon. Men det var én god nyhed, og den kom alene. Efter det skulle der nemlig laves en plan for, hvordan vi så gør det. Altså, hvordan vi reducerer vores udledninger. Men her, mens jeg taler foran jer, har vi stadig ikke set skyggen af den plan. Halvandet år senere har vi fået klimaaftaler for næsten alle sektorer, og de allersidste forhandles lige nu. Men ikke en eneste af aftalerne lever op til klimalovens reduktionsmål. Ikke en eneste af dem lever op til Paris-aftalen. Det gælder aftaler for affald, energi, industri, finanser, skat, landbrug, byggeri, transport. Jeg kunne blive ved, alle aftalerne er så utilstrækkelige, at de i praksis er et brud på klimaloven. Derfor kræver vi nu, at alle aftalerne genforhandles. Det absolutte minimum for at leve op til en klimahåndtering er at leve op til vores internationale forpligtelser. Og leve op til vores egen lovgivning. Men det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Og det ved regeringen godt. Det ved støttepartierne godt. Det ved oppositionen godt. Undskyld, jeg bander, men det ved det fucking alle sammen. Og vi taler om teknologiske fremtidspotentialer. Vi taler om carbon capture and storage, om power to X, og teknologien er vi ikke imod, men selvom vi vidste, at vacciner var vigtige at udvikle, der blev ramt af en pandemi, ignorerede vi jo ikke de kendte virkemidler. Vi ignorerede ikke afstanden og håndspritten og mundbindene. Det ville være idiotisk. Det ville koste menneskeliv. At lave så utilstrækkelige klimaaftaler koster menneskeliv. At ignorere kendte virkemidler for at stole blindt på teknologiske fixes koster lige nu menneskeliv. I en bizarre politisk manøvre er klimakrisen blevet gjort til en teknisk udfordring, frem for hvad det i virkeligheden er. Den største humanitære katastrofe nogensinde. Krisen er her nu, og den har været her længe. En voldsom tørke gennem flere år var hovedårsag til den fødevaremangel og desperation, der førte til den syriske borgerkrig. Internationale fremskrivninger forventer, at om bare 30 år vil der være 250 millioner klimaflygtninge i verdensplan. Og ifølge FN er 80% af alle klimaflygtninge i dag kvinder. Dem, der i forvejen er mest udsatte, bliver også hårdest ramt af klimakrisen. Vi ved ikke, hvordan vi skal få regeringen i tale. Vi har prøvet det hele. Gaderne, medierne, politikerne. Hele året har vi gjort alt, vi kunne for at skabe opmærksomhed. Opmærksomhed på det massive demokratiske svigt, det er at ignorere et folkeligt grønt mandat for klimahandling i en klimakrise. Vi har følelsen af at have stået hele året under bogstaver som dem her og råbt forstår I det ikke? Og nu de sidste dage af folketingsåret ved at løbe ud mellem fingrene på os. Derfor begyndte vi i går at sultestrække. Et måske desperat sidste forsøg på at få politikerne til at forstå alvoren og til at give os et løft om en genforhandling af alle klimaaftalerne. At sultestrække i en uge er ikke sjovt. Men det er heller ikke noget, vi kommer til at dø af. Det er en markering af, at vi virkelig tager det her alvorligt. Og en markering af, at politikerne fandme også skal gøre det. Hvis I kender afmagten, hvis I kender håbløsheden, så husk, at den kan kanaliseres i handling.
Husk, at det betyder noget, at vi er mange, der siger fra. På lørdag er der klimamarch i hele landet. Den københavnske rute går fra Nørrebroparken til Christiansborg og starter kl. 13. Det her er en åben invitation til alle sammen. For selvom det kan føles naivt at lave aktivisme mod et så hårdt system, selvom man kan føle sig så lille, så udmattet, så er en ting sikkert. Det eneste, der nogensinde har ændret noget, er helt almindelige mennesker. Det eneste, der historisk set har ændret noget, er bløde kroppe. Tak.